Jeg er taget til Branderup på Fyn, fordi herinde i det her lille hobbithus, der bor Anne. Og hun er så stor en genbrugselsker, at selv noget af hendes undertøj er købt brugt. Velkommen til Genbrugselskerne. Når man skulle bruge den her. Hej. Hej. Tak fordi jeg måtte komme. Kom indenfor. Jeg ved, du bor med en masse genbrugsfund. Fuldstændig. Altså jeg vil sige næsten 98% af alt, jeg har af genbrug. Okay. Ej, men, det har været hele mit liv, så det er et genbrugshjem. 98%? Altså mener du så også undertøj? Og, altså hvor er vi ude i? Jeg kan godt finde på at købe et par trusser, hvis jeg kan se, at der hænger prismærke på, og det er sådan et fejlkøb. Og ja. Jeg tænker, nå jamen, de er jo helt nye. Det er lige et dukkehus, føler jeg. Det er, altså vi kalder det hobbithuset. Så I skal passe på hovedet, fordi vi bliver nødt til at dukke os alle steder. Så er det en super dag, jeg valgte at tage høje hæle på. Jeg har aldrig haft hæle på i de her film, men i dag, der har jeg det på. Du skal super. Bare komme ind. Hobbitkøkkenet? Ja, det er sådan en lille gammel blåmalet køkken her. Jeg elsker den der jagt, når jeg går på genbrug, at finde et eller andet, som jeg falder for. Og jeg ved ikke, tingene de taler samtidig lidt til mig og siger, at de vil med. Ja. Jeg synes bare, de er enormt charmerende. Jeg har købt den her gryde i en genbrug på Samsø, og den minder mig om at koge nye Samsø-kartofler med løvstikke i. Og, altså, den har en eller anden sådan, og den minder mig om min farmor, selvom man måske ikke lige kan se det. Så prøver jeg faktisk at være meget sådan, minimalistisk med, at jeg skal ikke have for meget af. Jeg har to skærebrætter, punktum. Dybe tallerkener til 6 eller 8, slutbrudt æg. Det er din stue, Anne, hvor jeg har bare hyggeligt. Men hvor er jeres tv henne? Det er jo det første, jeg tænker. Ja, det har vi ikke noget af. I ser ikke tv eller hvad? Nej, det gør vi så tydeligvis ikke, fordi vi ikke har noget. Men nej, det gør vi faktisk ikke. Det er lidt sjovt. Korkbord? Korkbord, ja. Det er noget af det eneste, som ikke er genbrug. Og så stolen er genbrug. Ja, og alt, der står på. Og symaskinen er med? Ej, det er faktisk løgn. Den er også, men den er eddermame gammel. Hvor er det fedt, at jeg kommer hjem i 98% genbrugshjem, og så får jeg lige nævnt de to ting, der lige. Det var faktisk lige præcis dem, du ikke skulle. Ej, men det er jo også fint. Så kan vi jo ligesom få udelukket, alt andet må være. Hvad herinde i stuen er du gladest for, hvor du tænker, det kigger jeg på og bliver glad for hver gang? Jeg bliver altid glad af at kigge på mit lille tykke bambusbord med sådan røgfarvet glas her. Ja. Jeg elsker det. Og jeg fandt det for, jeg tror det er kun 3 måneder siden, og det synes jeg passede perfekt. Ja. Sofaen er også genbrug. Den er ikke verdens bedste sofa at sidde i, men igen. Må jeg prøve den? Ja, ja. Den er dejlig. Jeg synes, min søn han sidder og sådan breder sig og ligger hen over os. Det er ikke en flyder. Nej, det er ikke en flyder. Og en lille vase der har jeg fundet til en tier. Alt sådan noget her, er det bare til pynt, eller har I ting i det? Ja, det har jeg ting i. Ja, okay. Her har jeg lys. Det køber jeg faktisk tit på genbrug også. Alle mulige forskellige farver. Sterinlys eller hvad? Sterinlys, ja. Okay. Hernede der gemmer jeg alle mine drengs tegninger. Ja, og sunshine, man. Den er fyldt, ikke? Altså. Og det her, det er min brudbuket. Dem her er jeg sygt glad for. Det er noget, jeg tror, det er sådan mundblæst. Anne, har du altid tøjet stående i stuen, eller hvordan? Nej, det har jeg ikke. Jeg har alt mit tøj i klædeskab ovenpå, men der er skråvæg, og det er sådan, og fordi huset er så lille, så var jeg sådan lidt bange for, om du overhovedet kunne være der. Om jeg kunne komme til. Ja, okay. Jeg kunne se noget. Jeg går på genbrug, eller på markeder, eller opkøber fra private. Jeg gider godt at sidde og kigge flere timer på DBA, ikke? Altså for at finde den der kjole fra 70'erne. Eller det, og er det, du har på også, er det også genbrugstøj? Ja, eller det har jeg købt. Det er et sæt, jeg købte af en kvinde på et marked sidste sommer, da vi var i Kolonihaven. Så var der et lokal sådan noget byfestmarked. Ja. Så købte jeg det her sæt. Det er her mega flot. Til 100 kroner. Nej, for det hele, for begge ting. Gud. Og jeg elsker det. Jeg gad, at jeg vil godt bytte tøj med dig i dag. Jeg synes, du overshiner mig. Jeg har også lyst til at tage den her med hjem. Altså, kan du huske, hvad du har givet for den? Ja, den tror jeg gav 40 kroner for den. Hvad er det billigste? Det er måske. Jeg tror, jeg gav 20 kroner for den her natkjole her. Jeg bliver helt nysgerrig på at se dit lille rum. Ja. Må jeg komme op og se det? Ja. Skal vi gå om på? Ja. Det her er på ingen måde mit drømmeklædeskab. Nej, okay. Det så helt, helt anderledes ud, hvis jeg selv kunne bestemme. Men altså, sådan er det, når man bor i et lille hus. Og vi kan jo ikke have tøj nede i stuen, og hvor skal vi så være henne? Jamen, det har du så, men. Det har jeg så også, men bare lige i dag. Og jeg finder samtidig også nogle virkelig vilde ting. Ikke? Jeg har sådan en Max Mara uldfrakke her, ikke? Den kunne sagtens ligge et eller andet sted fra 4 op til 10.000. Hold da op. Det er altså også en virkelig fin stol, der er her, Anne. Ja.
Er det lige sådan en designer-ting noget? Det er IKEA. Jeg tror, jeg gav 150 kroner for den. Jeg plejer altid at spørge, hvad er dit yndlingsfund? Så det vil jeg da også spørge dig om. Ja, men kan man vælge en kategori? Eller det, sådan, nej, inden nej. For køkkenting, eller inden for... Nej, inden for alt. Inden for alt. Ej, jeg ved godt, det er tavle, når du har så meget. Det ved jeg ikke. Det kunne måske godt være mit Peter Kris-maleri. Fordi ja. Det er faktisk en lokal kunstner fra Strib. Okay. Og ham er jeg ret vild med. Og ellers så skulle det måske være denne her sådan gamle lampeskærm, som er jo til en udendørs lampe. Nå ja. Som jeg tror måske har givet 20-30 kroner for, men som jeg har vasket og sat herind som sådan mere sådan en skulptur eller et eller andet, fordi at den er flot. Ja, det er den også. Så er jeg svært begejstret for min diffuser. Hvad for noget? Det skal du lige oversætte på dansk til mig. Ja, man putter vand i, og så kan man putte et par dråber af sådan nogle eteriske olie. Jeg elsker alt sådan noget, der er en lille smule alternativt. Jeg elsker, at du siger, at du er meget alternativ, og så står du med sådan et apparat. Det er jo sådan, det er på en eller anden måde meget udsætningsfuldt. Det er sådan lidt moderne heksekedel over den. Ja, det er meget high-tech spirituelt. Ja. Ja, jeg elsker det. Kan jeg få dig til at vælge et bedste? Det ved jeg godt, hvad er, men så skal vi udenfor. Jeg har faktisk lige købt noget, som jeg er meget, meget, meget tilfreds med. Ja. Det her tæppe her. Så jeg kan prøve at lægge det ud. Det er så sindssygt flot. Ej, hvor er det også fint, Anne. Er det ikke sødt? Og det er de smukkeste pasteller. Og så er det alle mulige forskellige vævede træer med solnedgang og palmer og jeg ved ikke hvad. Ej, hvor er det fint. Ja. Jeg vil også gerne lige se det nu, hvor vi er ved den fine terrasse. Det er faktisk også genbrug. Du har virkelig god smag, hvor de også bare søde. Ja, ved du hvad, dem her er fundet i den lokale genbrugsstation er begyndt at lave de her bytteskure. Det er fantastisk, Og det synes jeg bare er så godt, fordi at jeg bliver helt ked af det, når jeg kommer over og med affald, og så ser man folk smide de vildeste ting ud. Ja. Ej, men altså tak fordi jeg måtte komme og se dit skønne hjem og din fine have også. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Det var meget inspirerende. Og så sig til, hvis du skal sælge det der. Ja. Hvis jeg bliver træt af det.